bestemmer selv inden for de næste 3 måneder, hvornår du modtager de her pensioner. Alt det står selvfølgelig også i mailen. Det er jo selvfølgelig godt, at folk ikke har lidt travlt heroppe. Så skulle vi ikke tage det stille og roligt og starte med at sende den her i dag? Ikke? Ja. Jeg vil godt høre, jeg skal heller ikke tage mig af det stemme. Nej, ved du hvad, jeg sender mailen ud til dig, så kan du kigge på mailen. Ja, og systemtrækker det ud. Ja. Det jeg gør, jeg har en dag i anden uge i januar. Er der formiddag eller eftermiddag? Er det bare, eller forsøgt at smalle videre, eller hvordan? Get hard mount. Ellers, så lad mig sige det med til, vi har ikke så forfærdeligt mange aftaler i de anden og tredje og 4 uger af januar. Så bare skriv tilbage. I think it's the light. He doesn't like the light. You know the flashlight. Super, jeg vil lige høre de sidste ting på radioen-mæssigt. Hvor mange har I derude hos jer, som vil blive gjort rigtigt?